Holy shit, hvad er det her for nogle biler? Prøv lige at se dem. Der, ved I hvad, jeg har fået et par beskeder inde på min seneste show, Shoveling Simulator, om at der skulle have kommet nogle nye biler. Og det er der i hvert fald. Jeg er blevet, ja, der er to fans, der lige har fundet mig her. De er inde selv inde og spille. De har thermal suit på. Jeg har også min thermal suit på. Og den her rygsæk, den er blevet opgraderet til at kunne have 2.000. Før kunne den faktisk kun have 1.000. Så det er jo meget lækkert. Julemanden er forsvundet. Men altså... Velkommen til, jeg er V-Man og I er V-Squad, og det her, det er Snow Shoveling Simulator inde i Roblox. Og ja, som sagt, jeg tjekker det lige ud igen, fordi jeg har fået at vide, at der skulle være noget spritnyt. Så lad os starte med at få en quest her. 25.000 af vejene, det kan vi egentlig godt gøre, sådan forholdsvis hurtigt, er jeg ret sikker på. Hvad med de her? Hvad sker der her? Den er også en ny! Hvad er det for en? Nej, hvad er det for en? Den er super grim! Hvorfor? Den kaster bare sneen sådan bagud. Hvorfor kører den sådan der? Det er sgu da mærkeligt. Vi skal lige hen og se, hvad det er, vi kan købe. Fordi jeg har 1 million. 1 million penge. 1 million dollars. Som det er, at jeg kan købe for. Så der er den her. Den lille miniplow. Så er der trucken. Så er der papaplow. Så er der slæden, som man ikke kan købe mere. Og så er der kommet den her. Hvad er det? Abdominal snowman. Og what? 500 robux. Og så er der en grader til 800.000. What? Vi kan købe den? Vi kan købe den nye grader til 800.000. Lige med det samme, hvis vi har lyst til. Hvad med herinde? Er der kommet noget nyt herinde? Ja, jeg tror ikke, der er kommet noget sprit nyt herinde. Overhovedet ikke. Der er i hvert fald... Hvad var det? Den her... den tror jeg koster Robux. Hvor den henne? Det er ikke Thermal Suit. Det var den her... Hvor ikke så... 250 Fire Sledge. Jeg gad godt vide, hvad den her Fire Sledge den gjorde. Men jeg kan ikke rigtig få lov til at finde ud af det i hvert fald. Men jeg tænker at i hvert fald, at vi skal kaste os ud i at købe den. Men prøv lige at se hernede. Der er også kommet nye ting. Hvad er det for noget, der er dernede? Hvad er det der hernede? Så der han har udvidet verden, ham der laver, eller dem, der laver spillet. Simpelthen udvidet verden. Er det en hel parkeringsplads, der er hernede? Men er det bare en vogn? Er det en vogn, der står med is bagpå? Hvorfor står der en vogn med is bagpå? Jeg er næsten samlet fuld. Kan jeg køre den? Hallo? Luk mig ind. Jeg skal ind. Kan jeg smette det her is? Skal man noget specielt med den her is? Det ved jeg i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, om jeg har vist nogen af jer det. I en video, men der var på et tidspunkt en snemand. Jeg tror, det var herover. Jeg tror, han er væk. Det kan godt være, der stadig er en snemand, så man kan få et eller andet badge. Men det ser ud til, som sagt, at der er kommet en meget større parkeringsplads lige der. Så det er jo sådan set meget lækkert i hvert fald, at der er større måde, vi nu kan rydde. Fordi jeg synes efterhånden, der er begyndt at blive lidt trængt. Men det ser ud til, Snow Mountain eller Ice Mountain ikke er åben endnu. Og jeg tror da lige, vi tager lige slæden frem her. Jamen, jeg ved det godt, vi skal nok købe den store, kæmpe store, for vi har råd til det. Vi har råd til at købe den. Vi skal nok købe den, men jeg skal altså lige have testet her. Hvis jeg hopper op i min slæde, sådan her, kører afsted. Har jeg 2x speed? Jeg tror, jeg har 2x speed. Der var jeg lige ved. Og så rydder vi vejen her. Så vi skal købe den kæmpe store. What? Frosty? Hvad sker der her? Du kan da snart ikke være herinde. What? Hvad sker? Hvorfor er det alt det sne, du får, Marker? Hvad sker der? Vi giver ham alt for sådan meget sne. Nu sælger jeg lige det her. Bum, 4.000 stykker sne. Solgt lige med sammen. Nu skal vi ud og teste. Som folk har sagt, jeg kan bruge min thermal suit, mens jeg sidder i kanen. Så det får vi da i hvert fald testet. Lad os se, hvordan går det med questen? Frederik, du har bare parkeret din store vogn her. Ej, det er altså ikke så godt. Jeg tror ikke, det var der før, den der streg, der var i midten af vejene. Det kan godt være, det er spritnyt. Det kan også godt være, det ikke er. Men der er også kommet, at herude i siderne, der plejede ikke at ligge så meget sne. Gjorde der? Det kan jeg ikke huske i hvert fald. Jeg kan heller ikke se, om vi får samlet noget sne ind, mens vi kører her. Jeg kan lige se sådan en A6. Jo, det virker sgu. Folk har ret. Man samler faktisk sne ind, mens man kører rundt i thermal suit. Det er jo super lækkert, det her. Nej, nu håber jeg altså bare snart, at de åbner op for Ice Mountain. Så er der snestorm. Så burde jeg altså lige noget zoom lidt ned her. Nu håber jeg snart, at de åbner op for Ice Mountain. Sådan, så vi kan komme derind. Der var nogen, der sagde, at man kunne bokse ind ved at tage slæden her. Lad os lige prøve at køre derhen. Jeg ved godt, at jeg ikke er den rigtige retning lige nu, men lige snart vi snøder på Frederiks vogn, det burde være lige om lidt der. Så skal vi lige til højre, og så kører vi hen til Ice Mountain her. At man kunne bokke sig ind, og man skulle vist nok bare køre med slæden hen, og så skulle man tippe rundt. Prøv at tippe rundt herinde. Helt over hjørnet. Tæt på at tippe rundt. Kom så. Tip mig rundt. Tip mig rundt. Sådan der, ja, tipper rundt. Sådan der, og så vend rundt. Så vend rundt, så skulle man gerne kunne komme derind. Jeg er ikke kommet derind. Jeg er kommet ind i Ice Mountain. Luk mig ind i Ice Mountain. Jeg skal ind i Ice... Vi kan alligevel ikke se noget ind i Ice Mountain. Vend rundt. Er vi ind i Ice Mountain nu? Jeg tror ikke, vi er ind i Ice Mountain endnu. Sidder vi fast? Det kan godt være, at vi sidder fast med slæden nu. Det gjorde vi ikke. Okay, vi skal... Men vi har den her quest. 25.000 stykker sne. Det skal vi have samlet sammen.
Er min rygsæk fuld? Jeg ved det faktisk ikke. Det er den. Min rygsæk er fuld. Den, jeg har på ryggen. Det er derfor, den er rygsæk. Jeg siger, hallo. Okay. Øj. Der var jeg lige ved at køre ned. Øj, pas på. Pas på, når I bakker der med de der kæmpe snevogne der. Det er helt utroligt, mand. De her veje bliver da for små. Han bliver nødt til at lave nogle... Hvad hedder sådan nogle... motorveje. Ham, der har lavet det her spil. Det nytter da ikke noget at have sådan... Det er et mærkeligt design, hvis I spørger mig. Altså... Men burde Papa Plov ikke have sådan en plov foran? Har han aldrig haft det? Nå, det kan jeg ikke huske. Men som sagt, det er et mærkeligt design. Men jeg skal se, hvor hurtigt vi... Okay, nu kaster vi os ud i det. I har ventet længe nok. Vi kaster os ud i at købe den kæmpe store en. Vi kører den kæmpe store. Og så... Vi skal bare videre hele vejen hen. Vi gider ikke købe... Jeg gider ikke købe den abdomen eller sådan noget. Jeg kan godt forstå... Prøv at se ham der. Han er cool, ikke? Eller... Han er pretty cool. 800.000. Lad os købe den. Moss move snow like never before with this giant grader. Okay, køb. Så har vi købt den. Og så skal vi have den i sort. Vi skal have den i sort. Køb. Sådan. Spawn. Sådan. Hej, spawnen. Jeg er ret sikker på, at jeg har spawnen. Der er den. Det må være min. Frederik, det er min. Frederik, du har din egen. Den er gul. Jeg er ret sikker på, hans. Den er gul. Ja, din holder deroppe gul. Frederik. Kom til at kalde ham gul. Øj, den rydder vejene fuldstændig. Den kan kun have 30.000 liter, så den her. Eller 30, kun og kun. Vores quest kalder for, at vi skal have 25. Øj, den er jo svær at styre. Man kan jo slet ikke komme rundt om hjørnerne. Den her, den er jo lavet til at rydde parkeringspladsen dernede. Lad os lige gå ned. Øj, den rydder alt sne. Den rydder simpelthen alt sne på vejene. Det er jeg fan af. Det er faktisk ægte snerydning, det her. Jeg havde faktisk savnet en lille smule i det her spil. At når man rydder sne, så rydder den rent faktisk sne. Åh, nu skal vi lige passe på her. Bip, bip. Sådan. Og så den der ordentlige... Ej, den der hvor bil der. Den kan vi altså... Kunne jeg godt finde på at rydde. Hvad er pointen med den der bil? Hvad gør den? Er der nogen, der kender mystifistisen omkring den bil? Så nu skal vi rydde her i parkeringspladsen, så folk kan se, hvor det er, de kan få lov til at parkere. Åh, kan jeg få lov til at dreje her? Åh, det er en kæmpe sving. Ej, den er altså ikke god til... Den er ikke god til sving. Den er ikke god til sving. Det er kun, når man skal tage sådan nogle lige baner, så som her. Og så tager vi en lige bane nedad her. Sådan. Pas på, miniplov. Kommer værsinger her. Men hvad sker der, hvis jeg trykker sådan? Ej, den virker ikke. Den der lige at vende sig om. Jeg er ved at rydde på parkeringspladsen. Det er mit job. Eller. Det er en del af det. Det er bare at rydde sne af mit job, sådan set. Og det går rigtig godt for os. Ej, den er god, den her. Den er god. Så. Nu tager vi lige hele det her. Kan vi tage sådan en hel bane her på en gang? Boom. Og mit thermal suit samler det ind samtidig. Det kan jeg ikke se. Min plade der, nummerplade der bagpå, den viser ingenting. Pas nu på, hvad den hedder ham der. Det kan jeg ikke se. Men pas nu på, når jeg kommer kørende med den her. Nu rydder vi altså lige vejene. Sådan. Så bliver der ryddet veje her i byen. Hvad hedder den her by? Den har jo ikke fået noget navn. Vi skal have et navn til byen. Kom med et navn til byen. Det skal være et rigtig godt navn. Men der var rigtig mange af jer i kommentarerne, der skrev, at I havde sparet op til at få den seneste... til at få julemandsslæden, og så kan man ikke længere købe den. Og det er jeg så ked af at høre. Som sagt, jeg anede ikke noget om det. Ellers så havde jeg naturligvis advaret lige med sammen. Og alle de her vil jeg sælge herinde. Vi kører bare instant sell. Kan jeg få lov til at komme tæt nok på? Sådan her. Tak. Jeg skal bare lige sælge sne. Jeg sælger bare sne. Så bakker jeg lige her. Bip, bip, bip. Og det sjove er, at den her samler 30.000 stykker sne ind, og jeg skal samle 25.000 stykker sne ind, men den påstår stadig, at jeg ikke har klaret questen. Hvilket man jo så kan argumentere lidt for, at så er der et eller andet tælleri, der går helt galt i byen. Den er så dårlig til at bakke, dreje den her. Kom nu. Den kan da i hvert fald rydde en vej. Ja, jeg er ked af det. Jeg prøver at... Jeg blokerer hele vejen lige nu. Nej, lad være, hvad er det for net på 40-punktsvendinger i gang i her? Så er det... Så, okay, sådan der. Nu kan jeg. Er der en, der brokker sig over min køreevner? Det kan godt være, jeg tror, der er en, der ikke synes, jeg er den bedste til at køre i det her. Men det er dumt, jeg kører lige bag ham der, fordi han fjerner allerede al sneen. Jeg skal overhale ham. Og jeg kører også dobbelt hurtigt så meget. Overhaler. Jeg tager heller sne. Jeg er snekongen. Snekongen, vær så her. nej. Hvad nu så Frosty? Han bliver sådan en boss. Sådan en kæmpemæssig boss med sådan skud og klare og nakke og sådan noget. Og det er ikke så godt. Fordi så har vi været med til at opildne ham, skulle jeg til at sige.
Jeg skal lige ind og se her i det her hus nummer 8. Undskyld, jeg lige parkerer, om der er stadig om... Men... Hey! Hallo? Hvorfor lægger det sådan? Hey, Maka! Hvorfor må jeg ikke komme ind? Hvorfor... Hvorfor kan jeg kigge ind i hans værelse her? Jeg kan godt kigge en lille smule ind, ikke? Og en lille smule. Hallo? Zoom ud. Okay, hvis jeg nu fjerner den der, kan jeg så få lov til at se? Er der noget derinde? Er der stadig julelys? Jeg tror ikke, der er noget derinde. Der er ingenting derinde. Nå, var det her min? Eller var det en anden? Det var min. Lige lined op perfekt til at køre her. Jamen, så gør vi det. Hej. Det er lidt, når der er... Jeg er glad for, at de udvider med parkeringspladsen hernede. Fordi når der er så mange... Har vi klaret questen? Vi har klaret questen! Nej, jeg har fået så ikke, hvor mange penge vi fik for det, eller noget som helst. Jeg sagde en quest. Og det er nemlig sådan en der, jeg godt kunne tænke mig at have fået sådan en quest der. Men jeg er lidt glad for, at de har lavet den her parkeringsplads hernede, så der er et godt stykke ekstra område, at man kan fjerne noget sne i hvert fald. Men lad os køre ned til nummer 4, og så få fjernet noget sne. Men spørgsmålet er, om den her den bliver fyldt helt op, inden vi overhovedet når dernede. Kan man... Jeg kan ikke engang stoppe den i at samle sne eller sådan noget. Eller hvad? Jo, det kan jeg godt, kan jeg. Kan man ikke... herinde. Snow collection off. Det virkede ikke. Der kan man bare se. Der tænkte jeg lige, at jeg var smart, og så sige, slået fra. Den, så længe den ikke snart samler, og jeg skal fjerne 400 stykker sne. Ej, det når jeg jo ikke. Det når jeg ikke. Jeg nåede lige hen til det grønne hus, og så kom der 400. Ej. Okay, nu skal vi hen og sælge dem her, og så skal vi altså lige prøve at fjerne, se, hvor hurtigt vi kan rydde en quest herhen. Ej, det er godt. Øj, lad os lave en gruppe. Man kan lave gruppequests, nemlig. Det fik jeg ikke gjort sidste gang. Jeg er ret sikker på. Nu inviterer vi bare alle, der gerne vil være med. Der var en, der ville være med. Nå, okay. Hvor er det? Har jeg inviteret alle? Jeg har inviteret alle. Åh, oh, okay. Så er det ærgerligt, at I er jeres egen gruppe. Gruppe, spørger vi dem lige om. Så kan de komme med i min gruppe, hvis de gerne vil med i en gruppe. Nu kommer jeg altså lige ned her. Jeg kører overhalet lige. Sælger der. 60.000 stykker fik vi lige der. Bum. Königskarl er med. Hvad med de her? Nu inviterer vi lige... Vi fik inviteret Johannes Fogh. Sådan, så vi får en gruppe. Hvordan starter jeg en gruppequest? Så jeg skal lige klare den her quest herovre. Eller er det allerede en gruppequest, vi er i gang med? Jeg tror allerede, vi er i gang med en gruppequest. Hvis ham der, han er med i en gruppe, så er allerede en gruppequest. Så rydder vi lige her. Så klarer vi den. okay, skal vi se her. Er der flere? Vi tager lige drejer. Bare for en sikkerheds skyld. Nej, det var ikke den, jeg ville klikke på. Sådan, nu har vi en stor gruppe. Og så lad os begynde en quest. 200 sne fra blå herover walkway. Vi skal herhen, pas på. 200 sne. Jeg kan bare køre ind en gang her. Swoop, skulle den gerne være klar. Det var i hvert fald 48%. 55. Så er jeg 85. 93. Der er ikke mere sne at fjerne. Sådan, så er den klar. Yeah. Gruppe, er I med? De gør det godt, gør de. Det er en god gruppe, jeg har fået lavet mig her. Okay. Så, nej, pas nu på. Nu kører vi lige julemands bord, det der ned der. Nu, jeg kører altså lige hen og parkerer den her, fordi det er så noget af en satan. Og den burde være begrænset ude på en eller anden motorvej eller sådan noget. Han burde lave en motorvej, ham der har lavet det her spil. Og så begrænse den til derud til, fordi den fungerer virkelig, virkelig ikke ind i byen. Byen er alt for lille til den der. Det er da helt utroligt. Men min thermal suit er godt i gang her. Lad mig lige tage det af en gang. Og så... det er helt mærkeligt at se vejene ryddet her. Han er sådan en... Han er... Hvad er det? Marshmallow Boy? Er det ikke nederen der? Og så... Lad os begynde en quest. Fjern 400 stykker sne fra grøn igen. Okay, det kan vi godt. Kom så, gruppe! Klar quest! Herover, vi skal fjerne 400 sne fra den her driveway. Kom i gang! Sæt i gang! Samme sne. Ja, det virker! Det virker! Gruppen gør noget. Jeg gør ikke noget. Jeg tager bare min thermal suit på, og så står jeg her og ser skinnende ud. Bum! Så klarer vi den. Sådan, gruppe! Bedste gruppe EU. Gruppe EU. Sådan, så får de lige noget ros. Man skal huske at rose sin gruppe nogle gange. Vi kan ikke få flere med i gruppen. Ej, gruppen er fuld desværre. Sådan, det er jeg ked af. Gruppen er fuld. Det er ikke fordi jeg ikke vil. Det er fordi jeg kan ikke få lov. 250.000 stykker sne. Ej, vi er gruppe. Det kunne være en fed quest at klare.
med så mange mennesker. Men desværre, så tror jeg altså bare, vi finder en anden, der er lidt nemmere at klare. Kom så. Okay. 10.000. Ja, det kan vi godt. 10.000 stykker sne for vejene. Kom så, gruppe. Vi løber hen, og så tager vi den her herover. Og vi har allerede fjernet 4%. Sådan, gruppe. Bliv ved. Bliv ved. Jeg ved ikke, om det var min suit. Min thermal suit, der gjorde det. Hvor hurtigt kan den her fjerne 10.000 stykker sne fra vejene? Det finder vi derude af lige med det samme. Kom så. What? Tordenskjold også herinde? Tordenskjold, din lille fisk med jer. Han er kommet herinde. Så folkene kan komme med i hans gruppe. Ja. Ja. Join Tordens gruppe. Ved I hvad? Skal vi ikke lige prøve at tage kontakt til Torden? Og så høre ham ad, om han har lyst til og lave en lille konkurrence om, hvem der kan samle flest sne ind på, skal vi sige, 2-5 minutter? Ja, lad os lige prøve at gøre det. Sådan! Så fik gruppen samlet 10.000 stykker sne ind. Det gik jo lynhurtigt. Jeg fik fyldt min kæmpe vogn her op med sne, og så fik jeg fyldt det op. Men jeg har faktisk ringet til Torden. Hej, Torden! Halløj! Ja, det er nemlig rigtigt, fordi at nu så jeg jo, lige pludselig så jeg, at du var herinde. Og min gruppe, ja, der var fuld, ja. så jeg sagde til folk, de kunne bare join din gruppe. Men har du fået en masse mennesker i din gruppe? Jeg har to ekstra. Okay. Så der er to, okay, der er i gang med arbejde. Ja. Okay, ja. Vi skal flere i Tordens gruppe. Ja. Jeg tænkte på, nu ved jeg godt, det er måske lidt omfærd med grupper, men om vi skulle holde en lille konkurrence om, hvem af os, der kunne samle mest sne hurtigst. Det kunne vi godt. Det kunne vi godt. Ja. Nu skal jeg lige se. Jeg er faktisk i gang med en quest her, men det er selvfølgelig ikke færdigt. Men jeg er i gang med en quest her, hvor jeg skal have 250.000 sne. Ej, ved du hvad, det var næsten lige før, jeg ville join din gruppe og hjælpe dig. Med min kæmpemæssige barn her. Jeg er på 88%. Okay, hvad sker der? Folk har parkeret kæmpe biler her i vejen for det hele. Jamen, de er alle vejen. De er alle vejen. Det er de. Ej, de her biler, de er også... De nye biler er alt for store til det her. Altså, jeg vil sige, den nye bil, den drejer ikke særlig godt. Nej, det gør den heller ikke. Den samler en masse sne, synes jeg. det er den god til. Det gør den i hvert fald, mand. Ej, det går strygende for mig med de her grupper her. Især med thermalsuit, af en eller anden grund. Så thermalsuit, jeg tror, de har buffet den, thermalsuiten. Har de det? Ja, altså, nu havde jeg den ikke før, jeg har nærmest lige købt den nærmest. Ja, det kan også være, at jeg tager fejl. Jeg ved ikke, om den er god. Jeg har jo ikke prøvet den, før den blev buffet, eller eventuelt buffet. Ja. Ja, jeg ved ikke, i hvert fald med rygsækken. Fik du samlet alle pingvinerne? Har du fået rygsækken? Ja, jeg har fået rygsækken. Men der er så et nyt TV, hvis du ikke vidste. Hva? Er der et nyt TV? Ja. Hvis du skriver koden TVDUDE. Okay. Så burde der komme en ny... smart. Og så skal du bare gå over i den trailer der. Trailer? Ja. Og så kan du også få en ny backpack. Den er ikke særlig stor, men den er sjov at have. Hvordan kan det være sjov at have, når den er så lille? Jeg bruger jo aldrig backpacken alligevel, så... Ja, men med thermal suit der... Jeg prøver at equip den. Jeg kan også få den anden tilbage, hvis jeg har lyst. Ja, det er en sjov lille smiley her på ryggen i hvert fald. Ja, den minder lidt om den der abdominal ting. Men altså, som sagt, alle jer, der ser videoen, hvis I har lyst til at få den her rygsæk, en 500 rygsæk, så skal I bare ud i koden her og skrive TV DUDE! Uden udopstegn selvfølgelig. Og så kan I gå ind og hente den herinde. Fordi det er meget lækkert. Man starter med en, der er på hvad, 45 eller sådan noget. Så hvis man kan få den med det samme, så er det super lækkert. Ja, cirka. Så er det er i hvert fald en stor hjælp fra starten af. Ja. Og da julemand var der, var det jo selvfølgelig også en stor hjælp, at man kunne få hans rygsæk herovre. Og jeg har fundet en gave. Ja, nu tog jeg lige julemands rygsæk. Hallo, min den gider ikke sælge. What? Det ved jeg ikke. Du skal tættere på, eller vælg item først. Nå, men der er sådan... Nå, okay, sådan. Nå, ja, den tager den backpacken først. Det vidste jeg ikke. Sådan, jeg lod nogle andre få gaven. Ej, jeg kan også selv tage den. Sådan. Jeg ved ikke, om man også selv... Jeg er jo lidt grådig. nej, jeg har ikke brug for den. Jeg havde en million. Jeg havde en million, da episoden startede, så købte jeg den der store en. Jeg så det godt. Hvad er så engang, han havde en hel million. Og nu har jeg 500.000. Hvordan går det med at få samlet dit sne ind der? Hvor meget mangler du? Jamen, jeg er faktisk i gang med at læse af, men lad os lige se. Jeg er på 91,6%, og så har jeg samlet 250.000. Okay. Sammen med gruppen. Hvis jeg nu joiner din gruppe, ikke? Kan jeg så hjælpe dig? Det burde du kunne umiddelbart, ja. Ja, skal vi lige teste? Hvis nu forlader jeg lige den gruppe, jeg er her. Hvordan går jeg ud af gruppen? Kan jeg kigge mig selv?
Det tror jeg, du kan, ja. Sådan der. Nu lige ved jeg... Sådan. Lige gro. Joint tonskørs gro. Ja. Nice. Okay. Så bu... Åh, ja. Oh, jeg ved det faktisk ikke. Okay, kan jeg... Nu bliver jeg i tvivl. You need fordi, a new quest. Ja. Ja, jeg tror nemlig, questen den skal være startet, inden du nåede ind. Ja, det tror jeg næsten også. Ej. Det er lidt synd. Nu har jeg bare smidt alle de andre ud af min gruppe. Ej, det er skidt. Det er skidt. Ej. Jeg er sikker på, at min gruppe den vinder nu. Helt sikker. Hvad er fordi jeg er med i? Har du set, ja. Hvad sker der for Frosty? Han er blevet så kærgulløjt om. Jamen, jeg tror bare, de har fyldt ham med sne. Jeg tror, det er det, der er galt. Det er det. Han er køber. Jeg håber lidt på, at han begynder at eksplodere til sidst, og så er kun en hat tilbage eller andet. Jeg håber, han bliver sådan en boss, man skal klare. Han er gang til sådan en boss, man skal klare op på Ice Mountain. Det vil jeg næsten skyde på. Ej, jeg glæder mig til, de åbner derovre til Ice Mountain. Ja. Og thermal suit virker på vejen i hvert fald. Det troede jeg ikke, den gjorde før. Gør det? Nice. Ja. Det ved jeg ikke noget om. Og hvis man sidder, i slæden, så virker den også. Nåede du at købe en slæde? Nej, det gjorde jeg ikke, og jeg er sådan lidt ævre over det, fordi jeg nåede svært i køben. Jeg kan ikke huske, hvis video jeg så det, men jeg så det i en af jeres videoer, hvor jeg bare så, hvor I snakkede om, at jeg ikke kunne købe dem, og så tænkte jeg bare, oh no. Jeg sad fast. Jeg sad fast i Bobs skrivebord. Sidder du fast? Ja, slip mig fri, Bob! Sådan, jeg kom fri. Jeg sad fast under hans skrivebord. Han var sådan, vær sikker, du går ikke før, du har betalt ekstra. Det synes jeg ikke er i orden. Men er ikke noget med den der kane der, den kan have uendelig sne? Jo, den har uendelig mængder sne. Men til gengæld, så synes jeg også tit, at så er der sådan en quest, sammen 10.000 stykker sne, så i min kane, jeg har samlet 30.000 stykker sne, står der i min kane, jeg har stadig ikke klaret questen. Det er altså lidt mærkeligt. Det er lidt underligt, ja. Ja. Man kan nu har de jo lavet den der store parkeringsplads nede bagved, så man kan tegne for eksempel et hjerte. Hvis man har lyst. Okay, jeg udfordrer dig til at tegne et hjerte. Kom da. Jamen, jeg er allerede godt på vej, du. Ja. Ja. Det er et meget, meget yndigt hjerte, må jeg sige. Man kan nærmest skimt sådan. Wow. Ja, okay. Det er overhovedet lækker. Hvor langt er du med din quest der? 93,5. Det går som... Okay, det går ikke det hurtigste i hele verden, men det er også 250.000. Men hvad kører du i? Altså en del. Jeg kører den store blå, lige ved siden af. Nå, er det dig, der er den? Ja, nu kører jeg foran og samler alle sneen foran dig. Okay, jeg skal nok... Ej, wow. Ej, jeg vil ønske, at jeg kunne give dig sne. Hold da op, du får ryddet vejen flot her. Ja, det går meget godt med det. Jeg kan meget godt lide den her nye en. Ja. Udover, at den lige mangler en strive i højre side, eventuelt. Eller venstre side, det er hvad man tager med. Ja. Men... Ellers så rydder den meget godt. Det var faktisk nemlig lidt irriterende af før, at den ikke... At de andre ikke kunne rydde sådan rigtigt. Ja, at de ikke helt ned til alt muligt. Ja. Det var ikke særlig godt, nej. Har du fået købt nogle af de der skovleting? Sådan nogle af de specielle skovleting? Er det specielle skovle? Ja, de forskellige, altså... sådan noget som thermal suit og sådan noget. Det man kan købe ind hos gyms. Nå, ja, altså jeg har købt et par stykker. Men det er mest de billige. Jeg har ikke købt sådan nogle ekstraordinære. Jeg har købt thermal suit. Men... Udover det, så er jeg bare sådan rigtig dårlig i skole. Ved du hvad, så har jeg noget, jeg skal vise dig. Hvor er du henne? Du har hen på sådan lidt sne. Okay. Jamen, jeg sætter den lige til at sælge imens. Vidste du, man kunne det? Nej. Men altså, nu har jeg jo også været så... Jeg har købt det, indtil det sad. Jeg havde ikke tid til at vælge. Jeg havde ikke tid til at vælge på. Okay, er du klar? Okay, ja. Nej, vi skal lige herhen, hvor der er lidt mere plads. Hvor der ikke er sådan en bil, der kører ned og alt muligt. Jamen, den kører sikkert efter os eller andet. Jeg kommer der. Ja. Der, du er ikke så hurtig. Nå, det er mig, der tog gammel. Okay, tag lige dit thermal suit af. Du ødelægger det. Nej. Sådan. Okay. Nej. Den bor lidt. Den er langt. 3, 2. Pow! What? Og den virker ikke, fordi min... Ej, øjeblik. Antiklimaks. Den virker ikke. Den virker, fordi min rygsæk er fuld. Jeg skal lige sælge. Jeg havde forventet en eller anden mega overdrevet, og så bare sådan... Nej. Nej, okay. Så, se, nu gør jeg det igen. Se. Ja. Wow. Så rydder vi lige. Det torden skjold burde altså have den her. Ja, men det har jeg desværre ikke. Det har jeg desværre ikke. Og jeg tror ikke, jeg har råd til den mere. Nej, jeg tror ikke. Når du klarer den der store quest, så har du sikkert råd til den. Lad os lige se. Det tog mig
95,8. Det tog mig 3 kvarter, tror jeg, at klare den der med at rydde sådan i. Den, what? Som du er i gang med nu. Seriøst? Ja. Wow. Og det var i en, ja, i en pappa plov. Og så samtidig så autosedler du også, så det... Åh, oh, nej, jeg satte ikke engang min til at sælge. Det var... Rigtig mig. Jeg tror, jeg satte den til at sælge backpacker, og så gik jeg bare væk. Nå, okay. Så må jeg lige stå her lidt. Okay. Hold da op, der er godt nok mange fans her. Det har været en fornøjelse som altid. Den her video, jeg har parkeret min kæmpe nye vogn herinde i Bobs plowstore. Og det er okay, ikke også, Bob? Det er okay, især da jeg sad fast, efter jeg sad fast i det. Han siger det helt okay, prøv at sige, han er helt afslappet og sådan noget. Og der er rigtig mange fans herinde, jeg ved ikke hvorfor. Og Tordenskjold var også helt tilfældigt. Jeg joinede ham ikke engang med William, men jeg ringede ham lige op. Og så snakkede jeg så lige med ham. Han har lige ved at klare den der quest på 250,000. Jeg kunne desværre ikke få lov til at hjælpe ham i hans gruppe. Men dem, der var med i min gruppe, tak fordi I var med til det. Sætter kæmpe stor pris på. Og der er nogen, der har fået et billede der. Det er jeg rigtig glad for. Og ved I, hvad jeg også er glad for? Jeg er rigtig glad for, at I alle sammen har set med i den her video. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne give det et like. Hvis I godt kunne tænke jer at se meget mere fra Værsinger af, så kan I klikke lige dernede, hvor der står mere. Og så se meget mere og flere videoer fra Værsinger. Og så ses vi bare i næste video. På gensyn. Hej hej.